Vi går efter det. Vi går altid efter det. Vi går altid efter at skulle opnå noget. Så ja, selvfølgelig. De her fantastiske luksuskager, de er klar til mig. De er klar. Men nej, fordi jeg prioriterer, fordi jeg vil have muligheden for at komme på en fantastisk togtur i morgen, så jeg kan komme ned med letbanen. Det koster 15 kroner. Så nu har jeg prioriteret, så jeg får ikke de der kager der. Så jeg har udsat mine lyster for det. Ja, men, ja. Men nu, altså hende der, hun sidder jo der med en skive hvidt stykke brød, som jeg ser det, ikke? Og det tænker jeg på. En halv år. Ja, okay, så er det et halvt stykke rugbrød der. Der er ikke noget som helst på, eller noget, vel? Altså jeg tænker på, at jeg tror godt, man kan få råd til at rejse, og så alligevel leve bare sådan nogenlunde sundt, ikke?